Her tilbydes en lejlighed med en attraktiv og rolig beliggenhed tæt på Amager Strandpark, Femøren Metrostation, skønne grønne rekreative områder, gode indkøbsmuligheder og ikke mindst tæt på offentlig transport. Lejligheden har en skøn rummelig opholdsstue med en dejlig udsigt til de grønne fællesarealer og lysindfald fra syd. Der er et nyere elementkøkken i mørkegrå højglans med alle hårde hvidevarer. Lejligheden har badeværelse med nyere opmuret bruseniche med vindue og hvid sanitet. Soveværelset byder på en god skabsvæg og god plads til dobbeltsengen. Spisestuen har udgang til en stor solrig altan. Kontakt realmæglerne for at høre nærmere.